rest of the time I'm with the family. Hele dagen i dag er bare blevet brugt på afslapning. Jeg har lige været i bad og er nu ved at gøre mig klar til, at vi skal ud og kigge i byen og spise lidt. Det er virkelig dejligt at være tilbage. Vi så også med Sara i går, vi var ude at spise. Godmorgen. Jeg tænkte, at jeg ville starte dagen ud med lidt træning, fordi at jeg burde komme lidt i gang. Så solen skinner sindssygt dejligt, så jeg skal lige finde ud af, om jeg vil ud og løbe en tur, eller om jeg tager i fitnesscenteret. Skal vi være med? Skal vi være med? Yes! Shit. Nu er vi på vej ud for at cykle en tur sammen med Sara og hendes familie. Det er sådan en udflugt, hvor at vi skal cykle 18 km. Og så skal vi ellers bare hygge os. Says to him what becomes that, which was the moment he decided he liked her. She says, you know, Hank, you're the biggest phone in the world. Så, Sangria. Er den her? Ja, den er jeg. Tak. Se, hvem jeg har fundet. Der er to. Måske I kan kende Joe. Så jeg kan godt kende. Hvor er du? Okay. Her? Ja, jeg er ærlig. Jeg er lidt ukendt, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad det er. Jo, du var med i Kreta-vloggen. Det var jeg jo. Og nu er vi tilbage på Futten!